Så kommer der bare tre og... Åh, oh, mit plade forsvandt, men vi har vores bro. Hvad så det allesammen? Det er KVTS her, og jeg er klar med noget mere Roblox, og i dag spiller vi noget, der hedder Lab Experiment, og jeg ved ikke helt, hvad det går ud på, men hvis det er noget, jeg godt kunne tænke jer at se mere af, smid videoen et like, og hvis der er I er ny på kanalen, så vil jeg selvfølgelig sætte pris på det, hvis der er I går ned og subscriber og trykker på klokken, det vil gøre mig rigtig, rigtig glad, og lad os så komme i gang. Så skal vi i gang. Vi skal simpelthen herind. Og så er det, vi for alvor bliver sendt ned i laboratoriet, og så skal vi eksperimenteres med og se, om vi kan overleve. Kom så! Det her, det skal nok blive godt. Vi har 0 wins, fordi det er sjovt nok første gang, vi spiller det her. Men vi skal i hvert fald have nogle wins forhåbentlig. Jeg ved faktisk ikke, hvor meget det kræver at vinde, men det finder vi ud af. Og ja, målet er selvfølgelig at vinde. Så bliver vi sendt afsted. Og... Vent. Vi skal have et svært. Hvad sker der? Skal vi... Men hvorfor står jeg over lava? Hvorfor står jeg... Men hvem... Hvad? Nå... Det var dumt det der. Det var rigtig dumt. Jeg skulle nok bare være blevet stående egentlig, og ikke have bevæget mig væk. Men jeg tænkte, at det var smart, men det var det ikke. Jeg kan afsløre, at når man ikke er særlig god til det her spil, så er der rigtig, rigtig meget ventetid. Så jeg tænker, at vi måske læser heroppe i toppen, hvor der står... Hvad er der kommer til at ske, frem for bare at satse fuldstændig? Så den her gang, der satser jeg på at klare det bare en lille smule bedre, end vi gjorde første runde. Men man skal ligesom lære det, og det kommer nok til at tage lidt tid, før vi bliver gode. Men vi skal nok komme der på et tidspunkt, hvor der vi kommer til at være rigtig, rigtig gode. Det er jeg ikke i tvivl om. Sådan der. Disco fever. Det betyder, at der er disco feber. Okay, så en plate, hvis... Vi skal bare satse på, at vi kan blive stående her, tænker jeg. En spiller bliver et spøgelse og er nu usynlig. Men jeg ved ikke, hvad det vil sige, at personen er usynlig. Er det en god eller en dårlig ting? Der sker så mange... en... Så der er en af de her plader, der vil blive mindre. Okay, den der... Nej, den blev bare sort. Ja. Okay, fair. Hvis det er det, noget I godt kunne tænke jer at se mere af, smid hjertens gerne videoen et like allerede nu. Det vil jeg sætte stor pris på. Og vi klarer det faktisk rigtig okay lige nu. Vi er... Okay, så der er tre plader, der vil blive større. Virker det til. Ja, men det var ikke vores plade. Skulle man hoppe over på en af de andre plader? Det er et rigtig godt spørgsmål. Der er to af dem, der vil stige. Er det vores, der gør det? Nej, det var den derovre. Okay. Og den derovre. Okay, super. Vi klarer det jo forrygende lige nu. Vi er blandt de bedste 800 mennesker. Okay, der er en, der... Der er nogen, der bekommer cirkler nu. Det er jo ikke så fedt, når man er vant til at stå på en plade. Så der er en spiller, der vil teleportere til en tilfældig plade. Og han faldt ned simpelthen. Det er uheldigt, når det sker. Godt, det ikke skete for os. Lad os bare sige det sådan. Så er der to, der vil blive skiftet over. Det var mig. Jeg var den ene af dem, der blev skiftet over på en anden plade. Jeg vil hen til min egen plade. Den der plade var meget bedre. Men hvis jeg så overlever længere tid end ham der, så bliver jeg alligevel lidt glad. Nej, hvad sker der? Alle plader. Okay, det er sådan lidt irriterende. Det kan jeg ikke lide. Det var ikke det, jeg skrev under på. Hvad sker der? Lad mig være. Jeg vil ikke ryste. Kan de stoppe med at ryste? Ja, tak. Dejligt, at det stoppede med at ryste. Jeg var lige ved at blive lidt skør. Så er der nogen, der måske vil argumentere for, at jeg hele tiden har været skør. Men det vil jeg slet ikke komme ud i. Så er der tre, der bliver teleporteret. Okay, så er der en, der vil lave en bro hen til en anden plade. Okay, hvorfor er det min? Jeg vil ikke ud på broen, jeg vil gerne blive her, tror jeg. Jeg ved faktisk ikke, om det er en god ting, eller en dårlig ting, at være en bro, men jeg tænker det måske. Jeg tror måske, det er en god ting. Åh, der kommer et træ derovre, ej hvor hyggeligt. Prøv at se så, men det er også et træ. Hvad sker der, mand? Det er kun mig, der sker noget for nærmest hele tiden. Så kommer der bare et træ, og mit plade forsvandt, men vi har vores bro. Vi mistede vores bro. Hvad er oddsene også for, at det er os hver gang? Det synes jeg faktisk ikke er okay.
Men hold da op, hvor sker der mange ting lige pludselig. Prøv at overveje det der. Der er en, der står og danser på et træ. Og vores ø er væk. Vores ø er væk. Okay, jeg har fundet en ting, som man kan fordrive tiden med, og det er parkour. Men den her runde, den er lige ved at være slut, så vi går faktisk op og i gang lige om 2 sekunder. Okay. Det her, det skal vi klare en lille smule bedre end før. Bare en lille smule. Vi skal få råd til at købe en af de der crates. Det tænker jeg. Vi skal bruge 250 af de der hernede, og vi har 80 lige pt. Hold da op, har mørkt. Okay. Ja. Thunderstorm! Oh nej. Vi skal ikke blive ramt af lynet nu. Det skal vi ikke. Vi skal for alt i verden undgå at blive ramt af lynet. Er der nogen her, der er blevet ramt af lynet? Måske. Okay, 2 sekunder endnu. 2 sekunder endnu. Det kan vi godt holde ud. Godt, sådan der. Okay, så er der 2 plader, der vil blive usynlige. Eller forsvinde, tænker jeg. Jeg håber virkelig ikke, det bliver vores. Vent, Thunderstorm er der stadig? Hvorfor er den det? Der sker en hel masse. Hvorfor er der lige pludselig et træ derovre? Hvorfor er der et træ? Okay, så er der 2 plader, der vil forsvinde ud i horisonten. Det er ikke vores plade. Indtil videre så går det meget fint for os, men jeg ved ikke, hvorfor de der skyer er der. Jeg er rigtig bange. Jeg kan ikke lide det. Jeg vil ikke ramse et lyn. Det vil jeg ikke. Kom så. Vi kan godt det her. Vi klarer den. Jeg er helt sikker på, at vi nok skal nå langt den her gang. Helt sikker. Eller i hvert fald håber jeg, at vi kommer langt den her gang. Okay, hvad sker der? Jeg kan slet ikke følge med. Der sker bare en masse lyde lige pludselig. Og så er nogen, der bliver dømt ude og sådan lidt forskelligt. Men jeg tror ikke, de her skyer gør noget lige nu. Eller hvad? Er det bare mig, der er heldig, eller sker der bare ikke noget? Okay, så der er 3 plader, der vil gro. Okay, og det var ikke vores. Så der er ikke sket så meget for os lige pt. Men det kan godt være, der kommer det på et tidspunkt. Okay, den blev til en tør desert. Jeg ved ikke helt, hvad det betyder, men okay, ham der er flygtet fra sin. Han vil ikke være der længere. Men skal vi ikke gætte på, at den der plade derovre, hvor der står 2 mennesker nu, lige om lidt forsvinder, eller der sker et eller andet med den? Det kan da godt ske. Nu er der en spiller, der vokser. Hvorfor vokser den? Hvem vokser? Jeg kan slet ikke følge med på grund af det der, der daler ned fra himlen. Jeg ved slet ikke, hvad det er, der foregår. Det er en terning. En kæmpe terning, der falder ned fra himlen. Okay, der er en, der forsvinder nu. Kan man hoppe over på den der terning? Det er et rigtig godt spørgsmål. Kan man det? Vi skal i hvert fald ikke derover. Det er helt 100. Jeg tør ikke bevæge mig væk herfra. Jeg har ikke lyst til at forlade den her plade, så længe jeg kan slippe. Lad os bare sige det sådan. Jeg har ikke lyst til... terningen faldt videre. Jeg har ikke lyst til at forlade den her plade. Det har jeg ikke. Fordi lige så snart, at jeg begynder, så er jeg helt sikker på, at der nok... Oh nej. Jeg skal forlade den her plade. Den der bombe der, den eksploderer på et eller andet tidspunkt. Om 50 sekunder, så eksploderer den. Og så forsvinder vores plade. Vi skal væk herfra. Jeg ved ikke, om det var et dumt sted at hoppe hen. Jeg ved ikke, hvor stor eksplosionen er. Der går 30 sekunder, så er den væk. Jeg håber altså, vi... Jeg ved ikke... Oh nej. Vi skal følge med den her plade nu. Det her, det kommer ikke til at gå godt. Vi kommer til at miste livet nu. Vi skulle bare være blevet på vores plade med bomben! Nå, men lad os prøve den her parkour i stedet, mens vi venter. Ja, indtil videre så er den fin, nem og let. Jeg ved ikke, om det her det gør noget andet, end at vi nu har klaret den. Så prøver vi den næste. Jeg ved ikke helt, om man kan hoppe derop. Kan man overhovedet hoppe helt derop? Nej, det tror jeg ikke. Der er heller ikke rigtig nogen, der gider gøre mig kunsten efter. Skal man vente, eller hvad sker der? Nå, lad os prøve den næste. Den ser ud til at være rigtig hård. Det ser faktisk nemmere ud, hvis jeg skal være helt ærlig. Okay, der er også noget herover. Jeg havde ikke rigtig heldet med mig med de der. Så det er bare, hvad det er. Jeg har lidt svært ved at se pointen ved den her. Det er altid den røde, der forsvinder, virker det til. Ja, det forstår jeg ikke, det her. Lad os prøve op herind og se, hvad der sker. Oh nej. Nu er vi et helt andet spil. Hvordan kommer jeg tilbage igen? Det var ikke meningen, jeg ville herhen. Ja. Så er vi her, kan man sige. Det var ikke helt meningen, at vi skulle være her. Jeg har lidt kunne konkludere ud fra det her spil, og det er, at ventetiden er alt for lang. Så det her, det kommer ikke til at være noget, jeg nok kommer til at spille igen. Men når det så er sagt, så skal det siges, jeg synes spillet er hyggeligt, når man får lov at spille. Ellers så er det lidt svært, vil jeg sige. Men jeg tænker, vi tager en sidste runde nu, og så ser vi, hvor langt det ligesom bærer os.
Og så forhåbentlig kommer vi langt. Sådan der. Så skal vi i gang med vores sidste runde. Simpelthen. Selv når man skal vente herinde, så skal man vente et halvt minut. Og tidligere, der skulle vi vente 50 sekunder. Jeg synes simpelthen, ventetiden er for lang tid. Det må jeg da blankt erkende. Så derfor så tænker jeg, nu hvor vi har ventet så længe og blevet smidt ind i et andet spil, og jeg ved ikke hvad, så tænker jeg, at vi skal klare det så godt som overhovedet muligt i den her runde. Og ja, der er selvfølgelig ikke så meget andet for, end at prøve at klare det så godt som vi kan. Men jeg tænker, vi nok skal klare det udmærket. Så længe vi bare holder hovedet koldt og humøret højt, så skal vi nok nå langt. Lad os sige det. Der er en, der bliver spundet. Det er den der, simpelthen. Den bliver spundet. Jeg ved ikke, hvorfor der var en, der gerne ville derhen. Men det selvfølgelig er også fair nok. Så når de bliver blå, så er det, de bliver til noget andet, tænker jeg. Så kan man se, hvad det er, der kommer til at ske. Hvilken en var det? Jeg ved jeg ikke. Okay, så der er tre mennesker, der vil miste deres fødder. Jeg håber ikke, det bliver mig, for jeg synes altså, jeg er glad for min fødder. Det blev ikke mig, det blev ham derovre simpelthen. Så nu mangler han sin fødder. Det er selvfølgelig ikke så heldigt, men han kan stadig hoppe, så det tror jeg er et plus for ham. Hvordan stiger man level i det her? Er det i takt med, at man vinder, at man stiger level? Det ved jeg ikke. Okay, så der er en, der vil gro en af pladerne. Og en, der bliver inket. Åh, oh, nej. Det er ham derovre. Hold da op. Hold da op. Der var en plade, der forsvandt. Simpelthen. Så er der to, der vil få speed. Lad det ikke være mig. Lad det ikke være mig, fordi så er jeg helt sikker på, så skal jeg nok komme til at gå ud over kanten eller et eller andet dumt. Og det vil vi altså helst ikke. Vi vil gerne blive her så længe som muligt, og få så mange eksperimenter på os, som overhovedet muligt. Okay, han derovre, han hedder Wolverine, og han mangler sin ben. Det er selvfølgelig lidt uheldigt. Kom så. Okay, sådan der. Jeg synes faktisk, vi holder fint stand indtil. Okay, der kom en spinner der. Men hvis man bare står i kanten, ser det ud til, så kan man bare blive stående. Okay. Så der er nogen, der døde. Det er selvfølgelig lidt uheldigt. Han derovre, han er usynlig, ser det ud til. Spændende. Eller også, så er det bare et name tag. Jeg ved det ikke helt lige, hvordan det fungerer. Men indtil videre, jeg vil sige, at vi har klaret det rimelig okay indtil videre. Men hvad var det? Så nu vil der komme to disasters per gang, eller hvad? Det er ikke det, jeg har skrevet under på. Nej, jeg ville gerne have været væk, fordi min plade ville forsvinde, men... Det lykkedes ikke. Men ved I hvad, drenge og piger, jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I kiggede med på den her video. Jeg må indrømme, jeg synes, at ventetiden er for langt i det her spil, så det er nok ikke noget, jeg kommer til at spille igen. Men hvis det er noget, I kunne tænke jer at se mere af, så må I hjertens gerne smide videoen et like og smide hjertens gerne en kommentar. Og hvis der er nogle andre spil, som minder om måske, som er lidt bedre med ventetid og sådan noget, så skriv det hjertens gerne som en kommentar. Og som sagt tidligere, hvis der er nye på kanalen, så vil jeg sætte stor pris på det, hvis der er I subscriber. Og så er der ikke så meget andet end at sige, vi ses snart igen til en ny video. Hej hej.